Det fedeste er, når jeg står nede i startboksen og venter på, at dørene går op. Altså hele det der med, at jeg har forberedt mig, min hest er klar, jeg ved, den løber hurtigt, vi stoler på hinanden, og den går ind, og så er lågerne sådan her, og så står den med næsen helt fremme, og man sidder fuldstændig klar. Det er det bedste øjeblik.